velkommen til den her lille korte video. Vi har lige lavet en video fra, hvor der er reklame for Pretty Bella Slime, og vi beklager meget, at vi ikke nåede at læse brevet først, for der var faktisk et brev med. Og vi har jo udgivet videoen, hvor vi laver reklame med slim for Pretty Bella Slime, men prøv lige at høre her, hvad der stod i brevet. Der stod sådan her, så derfor vil jeg også gerne lige sige undskyld, men nu kan I lige høre med i brevet. Der stod sådan her. Kære Sanne, Vilde Family, vi håber, I bliver glade for jeres pakker. Vi elsker jeres videoer. Rigtig god fornøjelse med jeres slim. I kan følge os inde på Facebook, Pretty Bella Slime. KH Pretty Bella Slime. PS Parfume er til dig, Sanne. Og så er der et hjerte. Åh, tusind tak. Og jeg er helt pinlig. Det må jeg altså meget undskylde. Vi troede, parfumen skulle ned i slimen. Så slimen duftede af parfume. Hvor er vi dog dumme. Vi skal lære én ting, og det er at læse vores breve først. Så det beklager jeg rigtig meget, men tusind tak for parfumen. Nu vil jeg beholde resten af parfumen, der er i. Der er stadigvæk lidt i, kan I se. Jeg vidste slet ikke, den var til mig. Jeg troede, det var til slimen. Som I kan se, er Malle og Fia fået slim. Og ja, jeg er også glad for, at I ser vores videoer. Så tusind tak for det, og undskyld, vi ikke lige fik læst brevet, inden vi gik i gang med at lave videoen. Men tak for parfumen, tak for alt det slim, jeg har sendt, og tak til alle jer andre, der så med.